himlen. Himmel til jord. Et ubedragerisk skin omkring en natbegyndt ild. Ansigtet synes tomt bag ved sin fremtrædelsesform. Vi er forskellige, og vore ansigter oplyste er enheden imellem os. Modtagelsen, det ubegrænsede håb, de mirakuløse broer til os, frihedens broer. Over disse dybt adspredte kanyleveje, tilsyneladende forskelsveje i udbrud, bedrageriske genveje i det store fastenrigsjov, hvor den falske fremtrædelsesform støber adskillelse mellem krop og ånd. Åndskraften, stærkere end enhver larmende beruselse, er den stille vedholdenhed i dybet, sender os fra dybets kilder evigheden med døden som en inertitanke i hælene. Tænk, at det gik godt. Gløder, ulmer hen ad morgen. Noget viser sig, men ikke det hele. Hvad der overhovedet lader sig sige, lader sig klart sige. Sprogets struktur lader os kun tale i detaljer, og helheden, hvor man ikke kan tale, om den må man tige. Wittgenstein. Således også handlingens helhed, der fordrer sammensmeltningen mellem den handlende og handlingen.